Vi skal se lidt nærmere på grænseværdier, og det drejer sig om funktioner. Så lad os prøve at tage en funktion, vi kan undersøge lidt nærmere. Vi skal se på funktionen, der hedder x i anden minus 1 delt med x minus 1. Og det her, det er en funktion, som vi umiddelbart kan tegne ind og gøre forskellige ting med i vores koordinatsystem. Og det betyder også, at vi kan undersøge den, hvordan den opfører sig forskellige steder. For eksempel hvis vi nu skal efter at finde ud af, jamen, hvad er funktionsværdien af f lige 2, eller ikke for x lige 2, så kan vi sætte et total ind i udtrykket heroppe, og så har vi 2 i anden minus 1 delt med 2 minus 1. 2 i anden det er 4 minus 1, det giver 3, og 2 minus 1 det giver 1, så alt i alt får vi en værdi på 3, når vi sætter et total ind i den her funktion. Så kan vi prøve at gøre noget tilsvarende med et ettal og sætte det ind. Så hvis vi sætter x lige 1 ind her, så får vi 1 i anden minus 1 delt med 1 minus 1. Nu kan vi måske godt se, hvor det her går hen og giver problemer. Oppe i tælleren der har vi 1 i anden minus 1, det giver 0. Det er egentlig ikke et problem. Men nede i nævneren der har vi 1 minus 1, det er også 0. Og så har vi 0 delt med 0, og det kan vi ikke. Så lad os bare skrive ups, fordi det kan vi simpelthen ikke finde ud af, hvad vi stiller op med. Men det kan være, vi er stadigvæk interesserede i at undersøge, hvordan funktionen opfører sig, når vi går hen mod den her værdi 1. Så til det formål, der har matematikere for mange år siden opfundet det her begreb, der hedder grænseværdier, hvor vi ser på grænsen eller limit af en funktion. Så det vi er interesseret i at se på her, det er grænsen, når funktionen f af x, når x går mod værdien 1. Og så er vi spændt på, om den her værdi får det her udtryk får en veldefineret værdi. Og vi kan prøve at se lidt nærmere på det her inde i MATLAB. Så lad mig lige prøve at taste funktionen her inde i MATLAB og se, hvad der egentlig kommer ud af den del. Nu skal jeg lige have skiftet til MATLAB. Og det fik jeg der. Sådan. Jeg skal lige have lagt pinden og det hele. Så først så vil jeg lave en function handle. Altså hvor jeg bare definerer funktionen lige her nu. Og funktionen det var x opløftet i anden. Jeg tager punktvis, fordi så bliver det let at arbejde med bagefter. Så punktvis delt med, og så x minus 1. Så definerer min funktion. Og så kan vi så prøve at bruge funktionen på forskellige værdier. Vi kunne prøve at bruge den på tallet 2, som vi havde gjort lige før. Det gav et 3-tal. Det var også det, vi havde fundet. Og hvis vi sætter et 1-tal ind, så giver den os det her mærkelige tal n af n tilbage. Det betyder not a number, som fortæller os, at MATLAB ikke var i stand til at regne det her ud. Det er jo sådan lidt noget bøvl. Vi kan også prøve at sende noget andet ind til funktionen, nemlig en liste af tal, som starter med at være 2, og så kommer vi gradvist tættere og tættere på det punkt, vi er interesseret i. Så hvis jeg nu reducerer afstanden fra 2 til punktet 1 med 90%, altså kun beholder 10% afstand, så får jeg 1,1 her. Og hvis jeg gør det samme igen, så får jeg 1,01 og 1,001 osv. Hvis jeg kører den her kode, så kan jeg se, hvordan værdien starter med at være 3 med det her x lige 2. Så bliver den 2,1, og sætter 1,1 ind, og så 2,009 eller 2,01. Den her, og den her nede, der bliver det så 2,001, hvis vi lige får afrundet det sidste her. Så det ser ud til, jo tættere vi kommer på 1 her, jo tættere kommer vi på en værdi på 2 hernede. Og vi kan prøve at undersøge det ved også at plotte funktionen. Der har vi lige linspace fra 0 til 2. Og så vil vi gerne have vores plot af x og function handle anvendt på x. Og så lad os se, hvad det kommer ud af. Det her det giver en helt ret linje. Hvorfor det gør det, kan vi prøve at se lidt nærmere på bagefter. Men vi kan også prøve at zoome ind på det her punkt omkring x lige 1. Så jamen, hvordan opfører den sig her? Og hvis vi havde sat
alle mulige talværdier ind, så vil vi se, at lige præcis det her punkt, der vil funktionen ikke være i stand til at, eller vi vil ikke være i stand til bare en værdi for funktionen. Det kan jeg måske vise her, hvis jeg kræver, at den skal have 101 element. Sådan der. Så kan jeg se, så mangler der lige et stykke af tallinjen her, fordi MATLAB ikke er i stand til at beregne funktionsværdien her. Og så det første linjestykke, der forbinder punktet før, 1,000, og punktet efter, jamen de bliver slet ikke tegnet ind. Men vi kunne godt forestille os, at punktet nok vil ligge cirka midt imellem de her stykker, så vi vil have en værdi på 2. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan regne det ud med grænseværdier. Så vi hopper lige tilbage til vores tegneprogram, og så kan vi se, jamen, hvad kan vi egentlig gøre her. Så det udtryk, vi er interesseret i at se nærmere på, det er den her grænseværdi, hvor x går mod 1 for x i anden minus 1 delt med x minus 1. Og bliver man bare stukket sådan en her ud, så kan man til dels gøre det, jeg prøvede inde i MATLAB, og sætte nogle værdier ind og se, og så lade x gå tættere og tættere mod den værdi, vi gerne vil undersøge. Nogle gange er man også så heldig, at man faktisk kan få splittet den her op på en lidt anden måde. Fordi jeg kan se, at man kan skrive, hvad hedder det, tælleren, altså den her x i anden minus 1. Det kan jeg se, at man kan skrive som x minus 1 gange med x plus 1. Og at jeg kan opdele noget på den her måde, det hjælper mig måske ikke direkte i at løse grænseværdien, men lad os lige prøve at lave den omskrivning og så se, om det alligevel hjælper os lidt. Fordi så i stedet for det, der stod op i tælleren med x i anden, så kan jeg skrive den her x minus 1 gange med x plus 1. Og så nede i nævneren, der har vi så x minus 1. Jeg kan lige sætte den i parentes. Og det, der er vigtigt at bemærke her, det er, at de normale brøkregneregler gælder her, så vi må forlænge med noget, eller vi må forkorte med noget, så længe det er præcis det samme, og det bliver ganget på hele tælleren og hele nævneren. Og vi har den her x minus 1, der bliver ganget på for oven, og som også bliver ganget på for neden. Så står der egentlig bare et tal tilbage. Så hvis vi bruger den her omskrivning, eller forkorter de her to dele ud med hinanden, så ender vi med, at grænseværdien bliver x, eller for x gående mod 1, bliver så x plus 1. Og nu har vi lettere ved at gøre det, fordi nu kan vi direkte tage x-værdien, vi er interesseret i at sætte ind på x's plads. Og så får vi værdien, så vi ender med at have 1 plus 1, eller 2. Hvilket også var det, vi fik ud fra MATLAB, når vi lod x gå mod, eller kom tættere og tættere på 1, så det ud som om den gik mod en værdi på 2. Godt. Det er ikke altid, man kan lave det her trick med at få nogle ting til at gå ud med hinanden. Senere i kurset skal vi se på andre teknikker til at gøre det, som måske er lettere at arbejde med end det her op. Men det vender vi tilbage til på det her tidspunkt. Nu vil jeg lige prøve at se sådan på lidt mere generelle grænseværdier. For hvis vi nu har et udtryk, hvor x går mod uendelig, så kan vi prøve at se på, jamen, hvad sker der med de forskellige ting. Hvis vi har x opløftet en eller anden potens p, og vi antager, at p er større end 0, så grænseværdien af det her, x opløftet p, det er en funktion, der vokser. Måske langsomt til at starte med, så går det hurtigere og hurtigere, jo længere vi kommer hen. Det kan være x i anden, eller x i femte, eller noget i den stil, eller x i 0,1 for den sags skyld. Men de har alle sammen det til fælles, at de vokser, og jo større x bliver, jo større bliver udtrykket her. Det vil sige, at grænseværdien, når x går mod uendelig, så bliver værdien af det her udtryk også uendelig. Eller værdien går mod uendelig. Vi har en lidt lignende udtryk, også hvor x går mod uendelig af 1 delt med x opløftet i p, og vi har stadigvæk det her krav, der gælder med, at p skal være større end 0. Hvis det her det gælder, så grænseværdien her, den kan vi faktisk splitte op, sådan at når vi tager grænseværdien af en brøk,
Så hvis både tæller og nævner går mod noget, altså ja, går mod noget pænt, det vil sige typisk ikke går mod 0, specielt hvis det er nede i nævneren, så kan man sige, at vi tager grænseværdien af det øverste, og vi tager grænseværdien af det nederste, og så indsætter resultatet. Så hvis vi gør det, så får vi grænseværdien af x gående mod uendelig af 1, del med grænseværdien x gående mod uendelig af x i p. Og vi havde det her krav med, at x var større end, eller p var større end 0. Derfor kan vi se på resultatet, eller vores første grænseværdi, vi så på heroppe. Og det fortæller os, at den nedre grænseværdi, den går mod uendelig. Og den øvre grænseværdi, der har vi værdien af 1. Og spørgsmålet er, hvad den værdi går mod, når x går mod uendelig. Den bliver ved med at gå med 1. Så vi ender med at have 1 delt med noget, der går mod plus uendelig. Og når vi tager en endelig størrelse deler med uendelig, så bliver der meget lidt tilbage. Så grænseværdien her ender med at være 0. Og så skal jeg lige passe på med at skrive det på den her måde, for det er ikke helt matematisk rigtigt at skrive 1 delt med uendelig. Men vi har det her udtryk, hvor vi har noget, der vokser mod uendelig ned i nævneren. Og det forstår vi så, som om det går mod 0. Så det var lige sådan to regneregler relateret til de her grænseværdier. Der er lidt flere, vi skal prøve at have styr på. Blandt andet, hvad sker der, hvis vi har en funktion, igen hvor vi lader x gå mod uendelig, som er en eller anden potensfunktion. Vi så den her x opløftet i p før, delt med e opløftet i x. Og så er spørgsmålet, hvad er det her, der vokser hurtigst? Så vi kan skrive, hvem vinder. Og det er sådan en god ting at overveje. Og hvis vi rigtig skal kunne svare på det her spørgsmål, så skal vi have fat i, hvordan ex det ser ud. Fordi ex det har vi set på lidt tidligere, hvordan vi kunne finde den. Og den var givet ved 1 plus x i anden delt med 2 fakultet plus x i tredje delt med 3 fakultet plus. Og sådan kan vi egentlig fortsætte med x i fjerde, 4 fakultet og flere og flere led her. Og der er faktisk ikke nogen af de her x led, der forsvinder. Så vi har x i første, x i anden, x i tredje. Og vi kan fortsætte indtil vi har x i 100 eller x i 1000 eller noget af den stil. Så på et eller andet tidspunkt, så har vi et led, der hedder x i 1000 eller x i en million, delt med millionfakultet. Det gør godt nok, det bliver et meget lille tal. Men når x bliver stor nok, så at det bliver gange med et lille tal, eller delt med den der millionfakultet, eller hvad vi løber op i, det betyder ikke så meget. Og så kan vi prøve at se på, jamen hvis den her x i, hvis vi ser på den her x i femte delt med e i x'te. Det blev måske lidt rodet det her. Så kan vi skrive det her som stadigvæk grænseværdien x der skal mod uendelig. Og så nede ned i nævner der har vi 1 plus x i anden. Det var 2 fakultet plus x i tredje, 3 fakultet plus, så kan jeg se, at der er noget, der er ved at forsvinde her om bag billedet. Det var ikke meningen. X i fjerde, 4 fakultet plus x i femte, 5 fakultet plus x i sjette, 6 fakultet plus, og så nogle flere ting her. Det var nede i nævneren. Og så oppe i tælleren, der havde vi x i femte. Og jeg har kun taget nok ting med hernede i nævneren. I princippet så er der jo flere elementer herude bagfra. Og så for at forsimple det, for at gøre det her så enkelt som muligt, så smider jeg faktisk mange af de her ting væk. Så alle de første elementer her, det er jeg ikke interesseret i. Og hvorfor kan jeg tillade mig at gøre det? Det er faktisk et lidt godt spørgsmål. Det kan være, at vi lige skal vende tilbage til det lidt senere. Men i hvert fald kan jeg tillade mig at gøre det.
her. Fordi at vi ved, at det, der står hernede i nævneren, det kommer til at gå mod uendelig. Og hvis vi nøjes med at se på den, der vokser hurtigst, i at vi går mod uendelig, så betyder de andre måske ikke helt så meget. Det er sådan en intuition bag i hvert fald. Så nu kan jeg måske nøjes med at sige, at det er cirka lige med, i stedet for at bruge det her præcis lige med. Hoppe den lige lidt rundt her, så den der bølgestreg. Så langt så godt. Vi har stadigvæk grænseværdien x gående mod uendelig. Og så for oven der havde vi x i femte. Og for neden der har vi nu x i sjette delt med 6 fakultet. Flytter jeg lidt om på de her værdier, så den der delt med 6 fakultet ryger op foran. Den kan faktisk tage helt ud foran, så vi får 6 fakultet gange med grænseværdien x gående mod uendelig af x i femte delt med x i sjette. Og så som vi havde gjort før, så kan vi faktisk få forkorte med alt det, vi nu har mulighed for at korte her. Forhåbentlig vi har x i femte for oven. Det kan blive til et tal, og det nede nævner, det bliver så bare til x. Og så har vi en grænseværdi, vi kender fra før. Så nu ser vi på 1 delt med x, når x går mod uendelig. Og 1 delt med x, det går mod 0. Og så har vi 6 fakultet gange 0. Det vil sige, at hele den her grænseværdi får værdi 0. Og det var bare sådan et konkret eksempel på, at x i femte i hvert fald taber til e i x'te. Og vi kan lave samme argument med e eller x i 100. Så skal bare have 100 og et eller to elementer med her. Og så har vi noget nede i nævneren, der vokser hurtigere end x i 100. Så på den måde kan vi sige, at alle grænseværdier på den her form med x opløftet et eller andet delt med e i x'te, det er 0, når x går mod uendelig. Og hvad har vi ellers? Så er vi har sådan tre funktioner, der er interessante at sammenligne. Den næste, jeg lige vil tage fat i, det er logaritmen. Så der har vi grænseværdien, hvor x stadigvæk går mod uendelig, hvor vi ser på den naturlige logaritme til x delt med en eller anden potensfunktion, altså den her x i p'te. Og der vil vi nå op til samme resultat som før, med at det hele vil gå mod 0. Og hvis man prøver at tegne funktionen ind, så vil ln til x, den vil starte med at vokse ret hurtigt, og så vil den flade ud og vokse langsommere og langsommere, mens den her x i p, den vil starte her ved 0,1, og så vil den vokse, og så vil den gradvis vokse hurtigere og hurtigere, jo længere vi kommer hen. Og på et eller andet tidspunkt, så vil den her røde kurve komme til at få en værdi, der er højere end den orange. Altså x i p vil have en værdi, der er højere end ln til x, og den vil faktisk komme uendelig langt foran ln til x på et eller andet tidspunkt. Så derfor siger vi, at x i p'te vinder over naturlig logaritme til x. Så på den måde kan vi gå ind og se på, jamen, hvad sker der for forskellige steder. Så har jeg lige et sidste trick, jeg vil vise, som også kan forklare, hvorfor nogle af de her, hvorfor jeg egentlig kunne tillade mig at ignorere så mange af ledene hernede. Så lad os lige prøve at lave beregningen en gang til. Og så vi ser på grænseværdien, hvor x går mod uendelig. Den her størrelse, der hedder x i femte, delt med, og så havde vi 1 plus x i anden delt med 2 fakultet, plus x i tredje delt med 3 fakultet, plus x i fjerde delt med 4 fakultet, plus x i femte delt med 5 fakultet, plus x i sjette delt med 6 fakultet, og nogle flere elementer. Så kunne jeg godt tænke mig at få forsimplet det her udtryk, sådan at jeg slipper af med en masse ting.
Og ideen er her, at jeg forkorter med en størrelse, som vokser med en eller anden passende hastighed. Hvis jeg nu prøver at forkorte med x i tredje for eksempel, det betyder, at jeg deler med x i tredje både for oven og for neden. Så kan vi prøve at se, hvad der sker. Vi har stadigvæk, at vi har en grænseværdi, hvor x går mod uendelig. Så op i... nej, lad os tage nævneren først. Så havde vi 1 delt med x i tredje. Det er så x i minus tredje. Plus så har vi x delt med x i tredje. Det bliver så x i minus anden. Vi har x i anden delt med 2 fakultet. Det bliver til... hvad siger vi... plus 1 delt med 2 fakultet gange med x, plus, og så har vi den her 3 fakultet, eller 3, eller x i tredje delt med 3 fakultet, det giver bare sådan 1 delt med 3 fakultet, plus, og så havde vi x i fjerde delt med 4 fakultet, det bliver x delt med 4 fakultet, plus x i anden delt med 5 fakultet, plus så havde vi x i 6, der bliver x i 3, delt med 6 fakultet. Og vi har stadigvæk nogle flere elementer, vi tager med her. Op i toppen, der har vi x i 5, delt med x i 3, så det bliver noget med x i 2. Så nu har vi forkortet med den her størrelse x i 3, både i tælleren og i nævneren. Og så kan vi prøve at gå igennem den her grænseværdi og se, er der nogle af de her ting, der kommer til at betyde meget lidt. Og hvis vi nu skal se på, jamen, hvad bliver værdien af nævneren hernede, så kan vi se, at x i minus tredje, sætter vi x til at gå mod uendelig, så kommer det her til at gå mod 0. X i minus anden, det er samme historie, x bliver stor, x opløst i noget negativt, en meget stor x-værdi opløst i noget negativt, det går mod 0. Og tilsvarende med den her brøk, hvor vi har en delt med noget gange x, den kommer også til at gå med 0. Den her størrelse får en værdi på lige præcis 3 fakultet, eller 1 delt med 3 fakultet. Og den her størrelse, der har vi x, der går mod uendelig delt med 4 fakultet, så det går stadigvæk, eller det går mod uendelig, det gjorde den også herop. Og det er faktisk det samme med de resterende elementer her. Og også den, der står heroppe i tælleren. Men det gode ved det her, at vi faktisk lige er sluppet af med de tre første elementer, og så er der også et element her, vi måske godt kan smide ud, eller vi kan smide ud, fordi en del med 3 fakultet er meget mindre end uendelig, så den her betyder simpelthen ikke noget i vores videre beregninger. Så lad os lige tage det med videre, vi har brug for, altså bare skrive resultatet rent. Så havde vi x i anden delt med, og så havde vi en tredjedel, eller 1 delt med 3 fakultet, plus x delt med 4 fakultet, plus x i anden delt med 5 fakultet, plus og x i tredje 6 fakultet, plus nogle flere elementer. Og jeg kan faktisk prøve at lave samme nummer som før, og sige, at nu forkorter vi bare med x i anden. Sådan der. Og ved at gøre det, så ender jeg med at få 1 op i nævneren. Jeg får 1 delt med 3 fakultet x i anden. Plus 1 delt med 4 fakultet gange x. Plus 1 delt med 5 fakultet. Plus x delt med 6 fakultet. Plus noget mere, og vi skulle stadigvæk have grænseværdien med her. Sådan. Så på den her måde har vi faktisk ryddet ud i stort set det hele. Op i tælleren, der har vi noget, der giver et tal. Det er vi i stand til at beregne nu. Og så har vi flere elementer her, der går mod 0, når x bliver stor. Og den her går mod en fast værdi.
og den her størrelse går stadigvæk mod uendelig. Og nu er det forhåbentlig meget tydeligt at sige, at vi har en endelig størrelse, et tallet, der bliver delt med x hernede, eller delt med noget, der går mod uendelig. Derfor bliver hele den her størrelse nødt til at gå med 0. Så det er sådan et lidt mere detaljeret argument for, hvorfor den her grænseværdi bliver nødt til at gå mod 0. Jeg håber, det giver sådan lidt en fornemmelse for, hvordan man arbejder med de her størrelser.